Den sydlige ådal, som vi står ved her, ligger lige vest for Usserød Å. Det var her, det hele startede. I 2007 og 2010 gik den ellers uskyldige Usserød Å over sine bredder. På det tidspunkt oversvømmede den en del af de boligområder, der ligger langs åen i et tidligere engareal. For at sikre mod lignende oversvømmelser har man gjort tre ting. For det første har man udgravet et såkaldt dobbeltprofil i åen. Ved normal vandstand løber vandet i den nederste del af åen. Når vandstanden stiger, løber vandet også i den øverste del af dobbeltprofilet, hvorved at åen kan rumme og transportere mere vand. For det andet har man brugt jorden fra det udgravede dobbeltprofil til at bygge dige, der beskytter boligområdet, når vandstanden stiger. For det tredje har Fredensborg Kommune etableret et samarbejde med Hørsholm Kommune og Rudersdal Kommune. Det er de tre kommuner, Usserød Å løber igennem. Når der er skybrud og Usserød Å fyldes med vand, kan vandet blive bremset med sluser i de andre kommuner. På den anden side af stien langs Usserød Å har vi etableret to store bassiner til at forsinke regnvandet. Det store bassin i den sydlige ådal har et volumen på 2200 kubikmeter, hvor vi kan forsinke vandet ved de store skybrud. Det svarer til det, vi kalder for en 20-årshændelse i fremtidens klima om 100 år. Når det ikke regner så meget, løber vandet til den mindre forbassin, hvor vandet renses, inden det løber videre ud i Usserød Å. Renseprocessen foregår helt simpelt ved, at vandet løber meget langsomt igennem forbassinet. Herved lægger de store forureningspartikler sig på bunden af bassinet og løber ikke med videre ud til Usserød Å.